Man kommer gående på gaden. Det plasker ned. Man er drivvåd, fryser og vil hjem. Pludselig står Børge der. Børge er bliktud. Han spørger, om man vil have en lift, og man tænker, at han nok synes, man er for tyk, siden han spørger om sådan noget. Men man indvilger. Okay, Børge. Og så bliver man liftet hjem. Og det ordner han så alle ens rør. Tak, Børge, siger man så. Og hvad skal du have for det, min ven? Laver du ikke forloren skildpadde, det er så længe siden, svarer Børge drømmende og smiler med sin sorte tand, imens han punkterer en klemmelus. Og man synes, han er kær. Så går det slag i slag. Man tager på dameren, en tur i omrejsende Tivoli, spiller lidt på den ene armede og griner i fællesskab. Så spørger Børge, om man vil se hans hemmelige rørsystem. Det er noget, han har arbejdet på nede i sin krybekælder. Og pludselig befinder man sig inde i et rør, der bliver ved og ved. Hvor ender vi, Børge, spørger man nervøst. Et andet sted, svarer han, og fortsæt nu bare. Endelig er der lys forud, og man slukker sin pandelampe. Man er i Børges campingvogn.